Vi har brugt programmet MPLAB V8,92 til at simulere vores PIC-kode. Normalt vil man bare kunne skrive PIC-koden i en Word-fil i et eller andet skriveprogram, og så konvertere det til en ASM-fil, og derefter brænde over på PIC'en. Men det, der er rigtig fedt ved MPLAB, er, at man ved hjælp af de her kommandoer kan, teste sit build. Du kan simpelthen køre det igennem operation for operation, lige så stille, og se hvad der sker, hvilket er super fedt. Hvis vi starter vores program ud og lige så stille stepper igennem dem her, så kan vi se, at det allerførste den gør, det er at den definerer vores porte. For eksempel her der siger den R2 og R3 skal være input, mens alle andre skal være output, og det gør vi ved at definere den binære. Så vi siger, at hvor 1'erne er input og nullerne er output. Så først siger vi RA0 skal være output, RA1 skal være output, men 2 og 3, de her to, de bliver sat til inputs. Det sætter vi i vores V-register, og så flytter vi det over i vores F-register. Og den måde definerer vi det på. Det samme gør vi med vores tris B. Bortset fra her, der sætter vi alle trisserne, eller alle RB'erne i tris B, sætter vi til at være outputs. Det næste, der så sker i vores kode, hvis vi bare lige så stille stepper igennem, det er, at den her, essentielt de her 3 linjer kode, de sørger for, at vores port A og port B er clearet fra start af. Og det gør den bare ved at W-registerets værdi til 0, og så flytter den W-registeret over i port A og port B. Så det er egentlig så simpelt. Det er bare for at sørge for, at vi har en fresh start, som man kan sige, før vi kommer i gang med selve koden. Det næste så sker er, at vi begynder at gå ind i vores kode. Så vi caller funktionen bor1, bare som den allerførste. Og det sker så her, som det næste. Det her det er bor1. Bor1, ligesom der står beskrevet i rapporten, har jo så til formål, at den skal indstille alle vores registre. Og den skal indstille vores port A og vores port B, og den skal indstille vores 3 variabler D1, D2 og D3. Og det man så kan se hernede i vores, vores watch, det er så, at vi kan se, at hvornår den så ender på port B og D1 og D2 og D3. Så hvis man kigger hernede, mens jeg klikker igennem, så kan man se, at det her blev W-registeret ført over i startet. Det fører den så over i port B. Og så definerer den så igen, hvad det her det skal være D1. Definerer den nyt W-registeret, putter det over i D2. Og noget nyt W-register og putter over i D3. Og på den måde er vores variabler så defineret. Det næste der så sker, det er at den så går ned i vores vent-kommando. Og det er her, hvor at MPLAB er super fed, når du koder programmer ligesom vores. For en stor del af vores programs tid bliver brugt på at vente på et signal. Det vi så kan se her i vent, det er at den står og hopper mellem de her 2 kommandoer. Og det den er sat til, det er at når den får et input på RA3, så vil den hoppe over go-to-kommandoen og så gå videre ned i vores delay. Der hvor MPLAB så er dejligt, det er at vi så kan gå over og lave en stimulus. Vi kan simpelthen stimulere den ved at sige, okay, nu lader vi som om at vi får et input på et ben. Så det vi har gjort, det er at vi lavet på R2 og R3, hvor de 2 inputs vi bruger er, så kan vi så få den til at tro, den får det. Så når jeg så trykker her, så hopper den videre ned til vores delay i koden. Det er det rigtig godt til at teste igennem med, og giver mig god mulighed for at tjekke min kode kommando for kommando. Hvilket ellers ville være meget svært, når PIC'en jo kan køre stort set en kommando hver milliontedel af et sekund. Yes. Det næste så sker, det er at den kommer ind i vores delay her. Nu er jeg godt nok lige sprunget over det, så jeg ikke skulle sidde og se på det, fordi det kan godt tage lang tid at få den til at køre 700.000 kommandoer, hvilket delayet jo er på, men det står jo også beskrevet i rapporten. Derefter så hopper den jo så ned her i check A, og det igen står den og venter på at få et input. Hvis vi nu lader som om, at den får input fra vores magnetsensor, og ser bort fra, at der er den der skal togglen for at gå til fail, der kommer hver andet sekund,
Hvis vi nu sætter vores magnetsensor til at køre, så læg mærke til, hvordan at den herover i koden vil hoppe længere ned, før den hopper op igen, og hvordan den herover i vores port B vil begynde at tælle nedad, på grund af den kommando, der sidder her. Så jeg toggler, og I kan se, den kører, den ændrer på værdien hernede, og når den så rammer 0, så går den til succes og starter programmet forfra. Ud fra hvad vi nu har set i MPLAB, kan vi jo så konkludere, at vores program det virker, og igen, vi har fået lov til at teste det, selvom i vores eget tempo, selvom piken kører de her 1 million kommandoer hver sekund.